den var lenge til emojis, det her, så jeg skal gerne blive lidt klogere, så må du gerne se med noget. Tip top. Du er på dit hjemmeskærm, og så går ind på indstillinger. Der går du så ned for at finde generelt og trykker. Så går du ned på tastatur, og går så ind på tastatur. Så går du så tilføjer en ny tastatur og finder emoji. Så går du ud og ind på dine beskeder. Så går du på en lille globus, og der har du alle emojisene. Jeg håber, at du bliver lidt klogere, for ellers kan jeg ikke gøre noget så. See you.